Den fanden er hun op. Og kunne du ramme den ikke flyver der? Nej, jeg vidste ikke noget liv på det. Det gør jeg. Og meget? Alt. Mm, yes. Jeg er død igen. Nej. Det gør sgu da ikke. Hvor langt er du væk fra den? 100 meter. Den er bare ude vandet over. Du går ned, og så graver du et fucking lille hulrum dernede. Jeg ved ikke, hvor det er, så du går ned. Så kan jeg gå ned, okay. Bare du ikke går ned i hovedet på mig, så jeg ikke kan sætte eller grave! Fatter du det? Jesus. Sometimes in the morning I'm petrified I can't move. Ah. Jeg vil skubbe mig. Ja, 45 meter væk fra. Sometimes in the morning I'm petrified I can't move. Ah. Ah. I'm going down! I'm going fucking down! Let me get some stuff so I can take it over me. I can get some air and grab a little thing here. Og det var kulde, der var under mig. Det er derfor, det så smakkede. Jeg ser, hvornår der kommer ned. Come on down right now! Go, go, go! Jeg ved ikke, hvor det hænder så. Det er right here. Wow, der er lys hernede! Lys hernede? Light! Look up to the light. Jeg kan se det. Right here, you motherfucker! I'm right here, motherfucker! Jeg kan se dig. Jeg blæst. Hvad ved dig? Hernede. Fatter! Endelig fatter du dem. Nu. Mens jeg lige gør det, så kan vi sikkert sætte death pointsene væk. Waypoints, death points off. Har du alle tingene? Der skal ikke noget lys her. Nu er det lys her. Det er rigtigt, jeg kan ikke se noget lys. Så, jeg har alle tingene her. Give me my things. Bare giv mig mine ting, ja. Det er min stik. Du skal give mig noget, jeg ikke gider have i din spasser. Jeg giver dig ikke noget, du ikke gider have. Kom, giv mig dit. Det må være din, det der også, fordi jeg brugte en af mine pickaxes. Ja. Yeah. Sometimes in the morning I'm petrified I can't move. Åh, oh, ja. Yeah. Vi skal bruge noget ved lille 13, mand. Vi graver hele vejen til sådan her, helt ned lille 13. Okay. Så har man alle tingene i siden. Ja, vi hakker bare lige et længere af. Sometimes in the morning I'm petrified again. Ah! Ah! A little more. Jeg vil lige ned og have noget på noget fisk. Jeg fik et robot. Et halvt robot. Jeg fik en med rullepøls, og Martin fik en med salami. Og efter fik vi et franskbrød med polychokolade. Det smager godt. Det er godt, det er. Så efter det, fik det bare helt ned ad bakken. Så skal vi ovenpå og spille computer. Har du ikke noget en waypoint eller en craft table? Nej, men jeg har noget træ. Jeg har ikke, så laver jeg bare en. Du har taget mit træ! Giv mig mit træ! Det er ikke mit! Du sagde, giv mig mit træ, så jeg synes, det passede, at jeg gav dig træ, der var tre stykker af. Ja, hvad med det her? Så smider du dernede din spas. Ja, jeg havde sgu også noget af det der. Det havde du sgu ikke. Det havde jeg da. Jeg har det bare lidt i min taske. Lidt. Hvad? Det giver jo ikke mening. Jeg hakker med min jernpæs her. Så hvor er det, mand? Jeg er en fucking rocker, mand. Du har mærket det. Jeg hakker med min jernpæs. Fucking ninja. Kræftet med at stå rockerfælde om bag ryggen af mig. Sådan det betyder ikke. Det giver faktisk ingen mening i den her situation, men altså. Og sige det. At
the puerta. Yeah, even though you got sent, but obviously that's in Mali men. They buy Mali men. Yeah, I don't pay. Hey, huh? Light. I take more. Hey, Bella. Går du længere ned, eller? Jeg sætter lige mit home her. Lad mig ikke, jeg sætter af home her. Nej, fordi jeg tror ikke, home her. Jeg sætter bare home her. Prøv lige at sætte home. Ja, vi har ikke tænkt til, vi kan ikke prøve at sætte home. Vi kan godt sætte home. Ja, vi kan bare ikke komme over til det. Men jeg er lige meget, det er en lille grotte. Ja. Hvad med den her vej? Det er en ret stor grotte, mand. Hold kæft. Vi graver videre. Sådan en fucking... Jeg sætter bare et waypoint her for helvede. Ja, du graver videre, jeg graver det her. Nej! Ja, fordi der er ting, altså husk at min starten. Ja, okay, så må du gå videre. Nå, nej, jeg kan grave videre, okay, så gør det bare det. Så gør det bare, hvordan må jeg lige klare? Det er også, men jeg var helt der. Okay. Det er fordi, jeg pæller bare noget, jeg siger, jeg er med! Jeg er med! Sådan du gør. Det sagde jeg ikke. Ja, det gør. Nej. Jo. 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 Nej. Og Ivan, hvis I vil tjekke nogle andre gamers og ting og sager, så tjek det. Så lad være med at gå ind i det kanal, fordi de er med dårlige mikrofoner og sådan noget. Så tjek vores, så tjek, tjek the description for links til vores venner og sådan noget. De fleste af dem, de laver, dagdyret er nok den, der laver bedste videoer, men altså, 2C, han laver nogle tracks og sådan noget, det er længe sådan lavet af, men det er fint. Og så Ghost Gaming, han er egentlig syg i hovedet, ikke, men altså, på den gode måde. Men han har ikke så god mikrofon og sådan noget, fordi han har et dårligt headset. Det er jo ikke fordi vi siger, at vi har et god mikrofon lige nu. Vi vil skaffe et bedre afhørelse, et bedre headset med forråd til det. Men vi har ikke råd til det lige nu, så det er sådan et. Sådan var du, ja. Hvad? Du prøver ikke sige det på den måde, det er fucking spørgsmål, ikke? Ja, det er det. Jeg vil bare rød, men det er sådan, du lyder hverdag. Men jeg siger ikke, at det er aldrig, du holder op, vel? Nej. Det gør det ikke. Men det er også sådan, vi lømmer sig. Nå, okay. Du kan ikke finde ud af at sige det noget. Det er derfor. Jeg kan finde ud af at sige det. Jeg gider bare ikke, fordi det er grimt. Det er fordi, der er noget grimt med grimt ting. Det er dumt. Jeg er ikke dumt. Jeg er bare på det svært. Bare det samme. Et emne. Det er noget emne. Hvad er der et emne? Du må bare finde fucking emne. Okay, et emne det er din mor. Fuck. Din mor er så fed, at hvis hun tog et skidt, så vil jorden røde ud af sin rotation. Din mor er så fed, at jorden er røde ud af sin rotation. Din mor er så fed, at hvis hun tog et skidt. Nej, vent. Hun kan ikke tage et skidt. Jeg er bare så god til det her. Din mor var med, du kan... HAHA! Din mor var også med, du kan... Den er gammel nu. Okay. Der er noget til bedrock, Martin. Men jeg graver videre. Au. Jeg graver under bedrock. Tænk mig, at der var et sted i den her, et sted i den sted i den her, på hele Minecraft-verdenen, og der var et sted, hvor det var, man faktisk kunne falde igennem, uden at være i creative mode. Okay. Der var et sted, hvor man lige kunne kravle igennem et eller andet sted eller et eller andet, og så kunne man bare komme igennem. Der er et hus over mig her. Et hus? Hvordan er det? Sådan, jeg kan se det på mad. Eller backpacken. Sådan, lad mig suge det. Eksploderende creeper! Hvor rundt, der sker det ikke noget. Seriøst? Okay. Jo. Er det seriøst? Jo. Det skulle være sket noget. Nu skal jeg bare lige op til det trappe. Gør der ikke, kan du fatte det, eller hvad? Nej, jeg vil ikke fatte det. Det er ondt. Nej. Samt
Pass in the morning, I'm past the firing can't move. Can't move. Det er jeg tænkt mig at gøre. Så laver vi lige et kæmpe rum her, ikke? Men den er højde, altså bare sådan sådan her. Sådan af. Sådan af. Det er fint. Er det med mig? Nej, mere end. Jeg ser så langt af. Hvor meget er det? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 4. Jo. Hey. Der er for langt den her. Shit, man. Er du bange dem, eller hvad? Har du kaldt det fjer? Jo. Jeg så bare noget derinde, og så tænkte jeg, nå, det vil jeg have. Sometimes in the morning, I'm packed, but I can't. Der er noget her. Der er en grotte. Det er en syg grotte, det her, mand. Og der er guld der, alt muligt. Sometimes in the morning. Jeg ved ikke, om der er ekstra vej endelig. Og så op, herop til mig den. Ja, yeah, det går alligevel. Sometimes in the morning I'm past the one I can't move. Hvad laver du? Det er ikke min sjøl, der bliver så mørkt. Og som I nok har også hørt i den anden video, så vil jeg ikke... jeg vil godt have et seer after, men jeg er klart til at blive skuffet, for jeg synes, det ikke var særlig god. Se det bare. Den leder op til mine mindste forventninger. Den leder op til nogle forventninger. Jeg havde bare højere forventninger på den. Men Hans og Grete, hey seer, der skal I se. Den er god. Det er faktisk meget god. Se det bare. Det er så kedeligt af mine der. Men du kan gøre os. Ja, det er stadig kedeligt. Sometimes in the morning I'm cut. Can't move. Jeg glæder mig til oktober. Hvad så? Der er vi 16. Nå ja. Plus! Og der kommer, der kommer The Walking Dead ud. Det bliver faktisk 16 i september. Der kommer det, der kommer en ny sæson. Der kommer, der er premiere på den nye sæson af The Walking Dead. Det glæder mig til. Jeg synes fandme lige. Men jeg synes også, det går lidt ned for The Walking Dead. Altså lige sådan. Ja, men det er stadig godt. Sæson 1 var bedst. Synes jeg. Ej, nu synes jeg ikke, at sæson 2 var bedst. Sankt Tober, der hvor de var ved skoven, det var det også sæson 3, ikke? Og så kom de væk på skoven der, ja. Nej, det er ikke pas. Sæson 3, der er de på fængslet. Det er det. Sådan er det.